I 1997 blev destilleriet Glenallachie købt af whisky-legenden Billy Walker. Fra at være en ukendt byggesten i diverse blends, spår jeg, at inden for ganske få år vil Glenallachie have opnået kultstatus blandt whiskyelskere verden over. Billy Walker, som er manden bag aftrapningerne, han kan godt lide at bruge sherryfade, og det ses tydeligt af farven, der er helt naturlig. Ingen kunstig farvejustering, ingen koldfiltrering, 46% alkohol, og det giver en frisk, frugtet og rigtig dejlig, nem at drikke dram. God hverdagswhisky. God fornøjelse.